velkommen til børneteam. I dag der skal vi lære jer, hvordan man boller. Ja. Ikke også? Ja. Godt. Men så ser vi så, at jeg tog fardukken her. Og jeg tog mordukken. Her har vi far, og så har vi mor. Først så skal vi lære jer en vigtig ting, inden vi lærer, hvordan man boller. Først så skal jeg lige forklare. Hør på manden hernede. Der sidder en tissermand. Og her på damen sidder en tisserkone. Ja. Og heromme på den anden side, der sidder der en numser, hvis man vender numsen her. Og en numser. Og en numser. Men foran på damen, der sidder der nogle bryster. Ja, som manden han ikke har. Eller jo, han har nogle små nogen. Men mindre man træner, så kan man få nogle store babser. Men det er noget om steroider. Men det skal vi lære på et andet tidspunkt. Det skal vi ikke lære i dag. I dag skal vi lære, hvordan man boller. Godt. Så sagde vi, at far, han gik ind i seng. Buzum. Han gik ind i seng. Og så lå han her. Splitteravne nøgen. Og så kommer mor gående ind i soveværelset og ser faren nøgen. Og så bliver hun liderlig. Så bliver mor liderlig. Og hun er også nøgen. Så mor hun sætter sig oven på far. Sådan der. Sådan sidder hun fast der. Ja. Og så sidder hun der oven på fars pikkemand. Som hun glider ned over, så hun får den op i tisserkonen. Ja. Ja. Og det de så gør, hvad gør de så? Så begynder hun at sidde og ride ham. Ikke på ligesom på en hest, men anderledes. Ikke ligesom en hest. Man må nemlig ikke stikke hestelilleren op i tisserkonen. Nej. Men hun sidder så på far. Og så begynder hun så at ride. Hun laver sådan nogle små hop oven på tissermanden. For det kan hun godt lide. Yes. Og den stilling, den kalder man at ride. Ikke også? Ja, sjovt nok, så er det fordi, at hun rider på ham. Hun rider på ham. Så kan man også tage en anden stilling, hvis du gider tage min sut. Jeg føler ikke. Tak. Det er, hvor man for eksempel er damen. Og så kommer manden bagved. Hun ligger sådan her på alle fire med håret her. Kan jeg lige holde? Ja. Og så kommer far bagved, og så banker han ind i hende. Sådan der, og så holder han hernede. Og nogle gange, så kan far godt lide at gøre sådan her. Ja. Lige på mors numser. Ja. Det hedder, det kan jeg ikke huske, for det har jeg jo gjort endnu. Men så kan han godt lide at banke. Det hedder spanking. Nå, det er spanking. Nå. Så kan han godt lide at spanke mor. Og så tager han hende bagfra rigtig hårdt ikke i numsen. Nej, for det kan mor ikke lide. Ja. Men det er der nogle damer, der godt kan lide. Men mor kan ikke lide det. Og så banker han tissermanden i tisserkonen. Sådan der. Godt. Så er der også noget andet. Og det er, at man kan også lave noget, der hedder en trekant. Og en trekant, det er som sagt sådan en her. Som har 3 sider. Sådan der. Det er en trekant, ikke? Men inden for sex eller bolleleje, der er det noget helt andet. Det er, hvis man har mor og far. Og mors veninde. Og mors veninde her. Så er det en trekant. Og hvordan foregår en trekant? Kan du fortælle det? Det gider jeg ikke at fortælle. Nå, så fortæller jeg. Ja. En trekant er, når man er 3 mennesker sammen. For eksempel, far hans ligger mor. Eller, nej. Far han boller mor. Mor hun, det ligger, nej. Hun sidder her og rider på far. Baglæns. Hun rider baglæns på far. Sådan her. Mens, nu skal jeg lige se. Jeg holder dem. Ja, mens du holder dem. Så mens mors veninde, hun har meget spredte ben. Sådan her. Og hun sidder så oven på fars hoved, sådan her. Og så får hun slikket mifartakken. Sådan der. Og så mens det her foregår, når de boller alene, ikke når der er trekant, men når de boller alene, så er det sådan, når de har bollet rigtig længe, ikke? Så er det sådan, altså på et eller andet tidspunkt, så er det, at far han begynder at sige, ligesom en søløve, eller næsten sådan.
Og så er det, at der kommer sådan noget sjovt noget ud af fars lille tissermand. Og det hedder spærm. Og det skal vi nok vise jer. Ja, så skal vi lige vise... Nej, han skal vise det heroppe. Så skal vi lige vise heroppe. Så er det, man tager... Nu har vi brugt noget mayonnaise, som kan illustrere spærm. Og det må du gerne prøve på fars tissermand. Hvis du forestiller dig her. Ja. Meget mere. Mere? Ja, det skal helt op på navnen. En ordentlig kat. Man skulle gerne kunne se på kameraet. Sådan her. Mayonnaise op på tissermanden. Så hvis du holder far her. 2 sekunder. Se, så er far kommet. Når han har bollet rigtig længe med mor, så er han kommet ud over det hele. Og så har han det, man kalder sæd ud over det hele. Og så hvis du holder far, så er det, man kan bruge en god gammeldags hund, som vi har her, som man lige kan få til at slikke af for tissermanden. Det er rigtig godt, for det kan hunden godt lide nemlig. Se, hunden slikker det af. Hunden slikker sæden af far. Det kan hunden nemlig godt lide. Ja, det er godt. Det er godt, ja. Er der mere sæd på far? Nej, det var ikke. Det var der. Kan du slikke der? Ja, det kan den godt lide. Så har du fået nok med sæd. Så, det var alt for i dag. Så har vi lært jer om, hvordan man boller. Og så er der også noget, der hedder kondom, men det kan vi ikke vise jer. Men det er sådan noget gummi, og det skal man huske, hvis man boller, og man ikke vil have børn. Ja. Sådan er nogen som os. Ja. Det er ikke altid forældre gider at have det. Nej. Men i dag har vi lært jer om at bolle, og næste uge der skal vi lære lidt om det, vi snakker om før, om steroider og andre stoffer, og piller og kanyler og hash og meget andet. Ja. Så, hej. Tak for i dag. Farvel. Farvel.